Hvordan er jeg endt her? Mit navn er Sofia. Det betyder begavet. Min mor og far gav mig navnet, fordi de vidste, at jeg ville blive en begavet pige. Mit navn har siden da været min forbandelse. For viden har givet mig en sort-hvid verden. En verden, som jeg ikke kan relatere til eller høre hjemme i. En verden, hvor ord som ansvar, selvstændighed og voksen runger højt og klart. En verden, hvor jeg er alene. Det har ikke altid været sådan her. Jeg har ikke altid været den stille og alvorlige pige, som jeg er i dag. Jeg er blevet sådan her, indrettet og indrammet i en lille ramme af manerer og etikette. Det her er ikke mig. Det her er ikke den, jeg vil være. Det her er ikke Sofia. Jeg er begyndt at tage de her nye LSD-piller, de er vist nok fra 70'erne. De virker virkelig godt. Har du ikke lyst til at prøve dem? Jo, kan jeg det godt. One pill makes you larger, and one pill makes you small, and the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask. Fantasi skaber alt. Det skaber skønhed og lykke, hvilket er alt i denne verden. And if you go chasing rabbits, and you know you're going to fall, tell 'em a hookah smoking caterpillar has given you a call. Call Alice when she was just small. Kun når vi ikke længere er bange, begynder vi at leve. And you just had some kind of mushroom, and your mind is moving. Go ask Alice, I think you'll know. Logic and Man fortryder mere de ting, man ikke gør, end dem, man gør. Energien i sindet er essensen af livet. Du ser ting, og du siger hvorfor. Jeg drømmer ting, som der aldrig har været, og jeg siger, hvorfor ikke? So incredibly high. Lucy in the sky with diamonds. Lucy in the sky with diamonds. Menneskeheden er for evigt dømt til at svinge mellem to ekstremer. Lidelse og kedsomhed. Picture yourself on a train in a station with plasticine pauses with looking glass ties.
Hvis man ikke er villig til at betale prisen for ens drømme, hvis man ikke er villig til at ofre sig for at indfri den, skal man spørge sig selv, om man virkelig vil opnå den. The finest years I ever knew were all the years I had with you. And I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again. Mit navn er Sofia. Det betyder begavet. Men er en begavet pige at være, rummer jeg så mange spørgsmål og så lidt svar. Jeg ved ikke, hvem jeg er. Jeg ved ikke, hvem jeg skal være. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal give slip. Hvordan er jeg endt her? It's raining, it's pouring. My love life is boring me to tears. Nej tak. After all these, Mennesket er frit i det øjeblik, det ønsker at være det. no moonlight, no stars.